Fordi det er åbenbart ikke kun grå, kedelige mænd. Nej, det er det ikke. Det er faktisk, det er næsten også supermænd. Den ligger lige for at lave den kobling. Lad os lige hoppe over til, til en mand, som hedder Henrik Nielsen, som til daglig underviser på Svendborgs Handelsgymnasium. Nu er han på valg som konservativ. Han vil gerne være din nye borgmester. Vi har været på gaden i Svendborg for at finde ud af, hvem folk stemmer på tirsdag. Og det viser sig, at folk er vilde med Henrik Nielsen. I vote for Henrik Nielsen for borgmester. Henrik Nielsen. Get ready for Henrik Nielsen. Hej, hvad synes du om Henrik Nielsen? Jeg er ikke helt sikker på, hvem det er. Nu ved jeg, hvem. Hej, hvad synes du om Henrik Nielsen fra De Konservative? Hvem helvede er det? Ja, måske kender du ikke lige Henrik Nielsen, men nu skal vi fortælle dig, hvorfor vi kan lide ham. Ved du, hvem Henrik Nielsen er? Ja, jeg ved godt, hvem Henrik Nielsen er, ja. Men det, jeg synes, det er meget sjovt, det der. Altså, jeg synes, det er meget overskudsagtigt at lave en valgvideo, hvor man får nogen til at stille sig op og sige, hvad fanden er det? Det aner jeg ikke, hvem er. Det kan jeg meget godt lide. Men nu, altså, borgmestrene har jo lavet den der famøse video. Den har jeg jo ikke vist, og det er jo egentlig tak for det. Og så kommer jeg ind på den. Altså den her famøse sydfynske Gangnam Style med fire sydfynske borgmester. Vi har faktisk med vilje lade være med at tage den med. Ja, og så tager jeg den op. Ja. Gjorde I det for at være søde? Eller hvad? Nå, vi gjorde, fordi vi har faktisk vist den flere gange, og vi har også vist den i eftermiddag. Okay. Men hvorfor? Det var bare fordi, da jeg cyklede herned, der kom jeg til at tænke på, at de gør jo bare det, at alle andre danskere gør på tv. De optræder med noget, de ikke kan. Og jeg vil sige, de var før Allan Simonsen. De var før Allan Simonsen. Altså vild med dansk stjerne. Ja, og prøv lige at tænke på, hvor mange stemmer han får. Altså, så, det skal jo ikke undre mig, de fire borgmester der, de rydder bordet den her gang. Det kan godt være. Så